Peter Skovhus, som jeg interviewede, som har softwarevirksomheden 1902 i Manila i Filippinerne, at de bruger Skype i forhold til alt deres kundekommunikation. Jeg tror, det var omkring 40% af deres kunder, der er danske, resten er fordelt internationalt. Og de optager alle de Skype-samtaler, de har med kunder, og den, kan man sige, dokumentation er grundlaget for den aftale, der bliver lavet. De har et automatiseret database, et eget udviklet timecoding-system og alt muligt. De er ret meget on the beat. Men det, de så snakker om, eller jeg snakker med Peter om, som de netop har, det er den her third party, notarius publicus funktion, du snakker om. Og for ham har den så heller ikke rigtig været nødvendig, fordi, og man siger, at det vigtige at lave forretning, det har så åbenbart lykkes ham, det er at kunne stole på, eller have en fornemmelse af, at man kan stole på de mennesker, man arbejder med. Og i den forbindelse, der giver at bruge Skype som grundværktøj for kontakten til kunden, det giver kæmpe, kæmpe store fordele, fordi altså, du har den virtuelle mulighed for at kigge hinanden i øjnene og bestemme sig for, om det er det her, du enten vil lave noget arbejde for den her person i forventning om, der kommer penge, eller sende penge afsted i forventning om, der kommer et produkt. Og det er lige nøjagtigt der hvor at netop, altså tillidsproblemer er jo kun et problem, hvis der er en mistillid, eller hvis der er et tillidsbrud. Så derfor er det jo ikke relevant, og det er derfor sådan noget, som netop Skype gør det så nemt, fordi så er der en naturlig sikkerhed ved, at folk jo ved, at det der, det ligger der. Uh-huh. Det er det samme som at have skrevet under på et eller andet. Altså, man ved godt, at der ikke er rigtig nogen juridisk præcedens endnu, uh-huh. men for det første har man den personlige intimitet og mødet, og så bliver hele det der tillidsproblem meget, meget mindre. Det er ligesom en naturlig overgang fra en gammel verden med en masse mistillid, uh-huh. og så til en helt ny verden, hvor tillid bliver en naturlig del. Ja, faktisk. Og det sjove er jo så, at teknologien tillader os virtuelt at gå tilbage til et mere oprindeligt samfund, altså et før skriftligt samfund, hvor ens ord var nødt til at være ens ære og hængt op på det, og var nødt til at kunne være bindende, og hvor man sådan her forsøgte at sikre det i en eller anden udstrækning ved at have vidner til stede, som bevidnede den mundtlige kontrakt eller aftale, der nu blev indgået, som begge parter skulle forsøge at efterleve. Og det er jo så igen det vi snakker om, at så genopfinde i forbindelse med Skype, i forhold til at have et third party, som begge parter accepterer, som værende der, man sender de her, den ene eller de to, de tre, de videofiler, der nu bliver lavet omkring det her, sendt afsted til, så de ligesom dokumenterer, at yes, godt, den aftale er indgået, vi har grundmaterialet, og vi altså lever sig af at give den sikkerhed omkring, at det er kun originalfilerne, som ville kunne komme til at spille ind i eventuelt... Det er en teknologi, der skal udvikles, og den har jo en masse potentiale, og der kommer en hel masse ting, som der vil blive brugt en masse ressourcer på at lave, for eksempel sådan noget som netop med, hvordan man dokumenterer, at det nu er et ægte kald, og det ikke er videoredigeret og sådan noget. Men i virkeligheden, en af hovedårsagerne til, at jeg slår så meget på trummen for Skype, det er, fordi jeg har oplevet, at det har så mange indirekte funktionaliteter, som folk slet ikke har tænkt over. Jeg sad blandt andet i forbindelse med noget community management, hvor jeg sad og styrede en relativt stor gruppe mennesker. Jamen, der brugte vi det i virkeligheden til sådan nogle helt banale ting, som at lave referater. Sådan som man sad og havde det var så audio-opkald, hvor man kun havde lyd. Men fordi at vi var de her 15 mennesker, som sad i den her bestyrelse, jamen så kunne man sidde og vente, og man kunne så imens bruge chatten til at tage noter om det, der blev sagt. Det vil sige, at der blev simpelthen taget ved referat, mens man sad og snakkede, og at man kunne afbryde og komme ind og skrive spørgsmål, uden at afbryde talestrømmen. Okay. Så der er bare en hel masse social adfærdsfunktionaliteter, som du ikke engang normalt er vant til at have i et bestyrelseslokale, fordi der kan du jo ikke sidde og skrive til hinanden. Det kunne du godt, men det gør man ikke. Så du har i virkeligheden komprimeret nogle funktionaliteter, som endnu mere effektiviserer dine muligheder for for dit arbejde. Ja, især fordi, når du tager Skype-kald, som er vigtigt i en anden forretningssammenhæng, eller bare vigtigt for dig, så man jo formodet, at man har gjort sig selv den tjeneste at forsøge at skabe et rum, hvor der er færrest mulige distraktioner. Hvor man ligesom kan koncentrere sig om det, der foregår, så man også kan få mest muligt ud at bruge det ekstra kommunikationsniveau, der ligger i chatten, mens der er en anden, der siger noget klogt. Lige nøjagtigt, og det er jo så igen, altså det er så kun samtidighedsfunktionaliteter.
Dertil kan du så tilføje sådan noget med, jamen i forbindelse med at lave finansrapporter, eller vil dokumentere ting fra et bestyrelsesmøde, eller lignende, jamen så kan du begynde at bruge sådan nogle metatag-koder, hvor du simpelthen sidder og kigger alle videoerne igennem, og alle noterne igennem, og simpelthen kan fritekst-søge, eller se, hvilke ord, der er blevet brugt mest. Nu ved jeg godt, der er sådan en tradition for det der sjove buzzword bingo, men du kunne i virkeligheden få statistik på, hvor mange gange, at et eller andet buzzword er blevet brugt i de forskellige møder. Uh-huh. Det vil du simpelthen kunne få vurderet, det vil sige, så kunne du sidde som leder af en virksomhed, og så, jamen, alle møder bliver dokumenteret med video, enten via Skype eller lignende, og så bliver de metatagget, sådan så alle keywords og sådan noget bliver varet, jamen så kan han sidde og se, hvad der bliver snakket mest om i øjeblikket i hans virksomhed. Der er så meget potentiale i Skype, som slet ikke er begyndt endnu. Og i det hele taget med mediekommunikation, som man slet ikke anvender ordentligt. Det kan godt være, der er nogle få steder, hvor man virkelig er på forkant og sidder og eksperimenterer med de her ting, men det er i hvert fald ikke ude i den almindelige offentlighed. Det samme med det her med hvornår ting sker. I forbindelse med det, vi har snakket om, med realtidskodning, med hvor meget nemmere al form for kommunikation ville blive, hvis at der var en underliggende funktionalitet, der altid puttede realtidskoder ind i. Og det findes jo allerede i forbindelse med sådan noget som billeder, at man kan bede dem om at tagge, hvor de er taget og hvornår de er taget. Ja. Hvis det var det samme med sådan noget som videokald og chat, tidskoder og sådan noget, jamen så ville det bare lige pludselig være så meget nemmere at se, om hvornår noget er foregået samtidig. Præcis, men det er jo så også et lille ekstra niveau af den her nanonymitetstanke, insisterer på. Selvfølgelig skal der være en accept af, at lige nu er man ikke længere in private. Men når først den anonymitetsproblematik er overstået, så er der bare en helvedes masse funktionaliteter, der bliver åbnet op for. Og det der pseudo-live-fænomen kommer med ind i. Hvis man for eksempel Roskilde Festivalen gjorde det her for nylig med billeder og vist nok også video, hvor at de lagde det op sådan fra dag til dag, sådan, så du kunne sidde og få sådan nærmest et slags live-feed, men hvor det var lavet af brugerne selv. Det vil sige, du ville kunne stykke de her ting sammen og postproducere på dem på en måde, som aldrig er set før. Ja, det sker jo nærmest af sig selv, altså i den forstand, at der bare var, hvem end der nu uploadede et eller andet, det blev en del af det virtuelle narrativ om Roskilde, i hvert fald på liveproject.me. Ja, og det der også er ekstremt fascinerende, når man sidder og begynder at prøve at lege futurist og sidder og tænke lidt på, hvad fremtidens medier i virkeligheden vil begynde at gøre. Jamen, det bliver normalt at have ufattelige mængder af data på meget, meget små devices. Jamen vi har jo i andre sammenhæng uploadet videoer på halvanden time, som kun fylder de der 120 megabyte. Det er jo ingenting i forhold til, at du har 4, 8 eller 16 gigabyte i din mobiltelefon. Og den udvikling vil jo kun fortsætte. Det vil sige, at du kan nærmest have dokumenteret hele dit liv på sådan en micro SD-kort. Altså det er der, vi ender. Så det der med, at det kræver for meget, altså vi er nået dertil, hvor alle de her funktionaliteter er ved at være low-tech. De er meget let tilgængelige for folk. Ja, men altså nu tager vi den her dialog på dansk, og så, også, så behøver jeg ikke kvalificere den forstand, at der er masser af lande i verden, hvor generalbefolkningen ikke lever i så høj grad i det 21. århundrede, som vi gør her. Altså, Danmark er unikt i rigtig mange sammenhænge, og vi har jo netop alle de muligheder, de fleste af os, altså i hvert fald den mere end 50%, og vi endda på en eller anden måde fordret til at være med på IT-bølgen nu via NemID. Ikke? Der er ikke rigtig nogen, man kan undgå at være på. Hvis vi ikke snakker om NemID, så får vi en masse trolls, der kommer kravlende og angriber os. Men det er rigtigt, at som early adapter-samfund, der er Danmark og Sverige tit der, hvor at teknologiske virksomheder vælger at slå sig ned for at netop at kunne bruge os som publikum. Fordi det er en lille sample size, og fordi der er så meget interesse omkring det. Men der, hvor vi virkelig får en fordel, det er, hvis vi netop så også tager den rolle seriøst, og i virkeligheden bruger det til noget. Det vil sige, jamen, bruger det som videnslæring,
Altså at vi gør os de erfaringer med, hvad giver det af muligheder? Så det i virkeligheden bliver knowledge adaption i en eller anden forstand. Fordi ja, alle de funktionaliteter skal der jo være nogen, der lærer at bruge til noget. Hvordan applikerer vi dem? Hvordan udvikler vi nye ting? Hvad er det i virkeligheden, vi har imellem hænderne nu? Og der er det så, kan man sige, grunden til, at vi udgør det her, synes det er så vigtigt at snakke om noget så relativt velkendt og etableret fænomen som Skype, som om det var noget nyt og radikalt. Altså, det er ganske simpelthen bare fordi, at teknologien findes, men intentionen til at bruge den til dens fulde potentiale er endnu ikke udviklet. Og det kommer jo så kun, hvis early adapters gør en eller anden form for arbejde til at sprede det her, brugen af det. Og det er derfor, det handler om at få lavet de her grupper af mennesker, som oprigtigt går ud og prøver at presse det, altså de her hackerspaces, ligesom Labital og lignende, giver dem mulighederne, giver dem adgang til nogle af de her teknologier, giver dem adgang til nogle af de mennesker, der kan dele nogle eksempler på de her ting. Og der synes jeg blandt andet, at mange af virksomhederne har været ekstremt dårlige til at engagere folket, og i virkeligheden at lave en eller anden form for value creation hos den almindelige bruger.